Blanco på deres modeller, der har de lavet det, der hedder forbord hanehuller. Og det ved jeg, det sidder med 10 cm mellemrum hele vejen hen her i vasken. Så der er et forbordhul her, et forbordhul her. Selvfølgelig her, hvor armaturet sidder, så skulle der gerne være et her i midten. Og herover der har vi en trykknap til en affaldskværn, der er nede i vasken. Så det billede, vi ser lige nu, det er jo bunden af min køkkenvask. Og jeg har min tomstok her, og det her det er det forbordet hul. Herover der ser vi trykautomaten til affaldskværnen. Og herover, hvis jeg kan få lys herover, her ser vi bagsiden af mit blandingsbatteri. Så det er det hul, I ser lige her. Der her. Jeg skal have målt ud, og så skal jeg have slået det hul herud. Det første, vi tager en tomstok, og så måler vi jo selvfølgelig her, eftersom jeg nu har fortalt, at det er 10 cm. Det er lige her. Og for den her kant, der er det 4 cm. Nu er det faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, rigtig, rigtig langt siden, jeg har lavet et hul i en blankovask. Jeg kan huske, det aller første hul, jeg lavede, der brugte jeg selv et kopbord, fordi jeg var utryg ved den her manøvre i at skulle slå hullet. Da jeg brugte kopbordet, for det første, så brændte jeg jo det her kopbord af, fordi det kan ikke rigtig save ned i granitspåner, som en granitvask den er lavet af. Og så ramte det heller ikke helt præcis der, hvor der var forbordet, så det var forholdsvis et tykt lag, jeg skulle igennem. Sidenhen der har jeg prøvet det her med at slå et hanehul, og det er overraskende, hvor nemt det egentlig er. Der er selvfølgelig den her risiko, at det kan selvfølgelig gå galt. De gange, jeg har gjort det, og det skal siges, det er år tilbage, jeg gjorde det sidst, så det her det er som om, jeg skal gøre det igen første gang. Så jeg har faktisk en lille smule krille i maven over det også. Men lad os prøve at se, hvordan det går, så må vi prøve at se, hvor mange slag, der skal til, før jeg kommer igennem. Når man skal slå et hanehul, så nu har jeg jo ikke det rigtige værktøj, det tror jeg heller ikke, I har ude i stuerne. Så jeg bruger en helt almindelig stjerneskruetrækker, og jeg bruger en kunststofshammer. Og så skal der egentlig, sætter man sin skruetrækker på, og så skal den egentlig bare have et godt dask nedover her. Så har vi i hvert fald et hul i vasken. Hul, det er selvfølgelig ikke helt stort nok, så det skal jo gøres en lille smule større, og det gør jeg lige her ved at og slår lidt rundt i kanten. Jeg kan faktisk mærke, når jeg rammer, hvor vasken er for tyk. Lige for jeg ved ikke, om I kan høre det herude, at den næsten den ikke rigtig giver sig. Og så kan man jo lige tjekke en gang imellem, når man er helt. Så har vi faktisk et hul, der er stort nok til at kunne montere CB-dispenseren. Ja, så langt så godt. Hullet er lavet. Det gik godt, og så er jeg helt rolig igen. Jeg må sige, at det var overraskende nemt. Det er jo næsten måske trække det i mig, jeg sagde lige før, at det næsten ikke kan gå galt. Det er farligt at sige, men det er faktisk kun her, hvor den her forbordet hul det er lavet, at den har mulighed for at knække for dig. Når jeg sætter fingeren her ned igennem hullet og kan mærke, hvor tyk vasken er de steder, hvor jeg har ramt, så skal der altså et ret hårdt slag til, før at det begynder at gå i stykker. Men du har set Lavpris TV. Jeg hedder Michael Munkholt. Tak fordi du så med.